9 ud af 10 danskere er medlem af et trossamfund, men vi taler ikke så meget om tro. Med denne serie videoer bliver det måske lettere at komme i gang med samtalerne. Om lidt vil I møde 2 mennesker, der taler sammen om et af livets store emner. Til slut i videoen er der en menu, så du let selv kan arrangere en samtale mellem 2 eller flere. Tro er fast tillid til det, der håbes på, og overbevisning om det, der ikke ses. Citat fra Bibelen. Ja. Jamen, jeg tror, der er mere mellem himmel og jord. Men jeg har ikke nogen sådan specifik trosretning, som jeg sådan tror på den måde. Men ja, det er jo et meget fluffy begreb et eller andet sted, ikke? Ja. Fordi det er jo ting, altså, som der også står på citater, der ikke kan ses. Det er jo noget, der måske kan mærkes, eller ja. Men vil du sige, at du så har tillid til det, som der stod her, eller sådan i citatet? Eller en, altså tillid til tro? Ja, eller en overbevisning om noget, eller sådan. Ja, det var et godt spørgsmål egentlig. Ja, det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg har ikke sådan... Jeg har ikke haft den der sådan åbenbarende fornemmelse i en situation, eller noget, hvor jeg tænker sådan, okay, det her, det kan kun være en højere magt, der ligesom har hjulpet her, eller det der med at finde en mening med det, der virker meningsløst. Der tror jeg heller ikke, at jeg sådan har haft brugt det. På trods af, at jeg har været troende store dele af mit liv, så har jeg jo alligevel en, hvad kan man sige, jævnligt tvivl også. Ja. Men så det der med at have fast tillid, det kan jeg jo godt nogle gange synes kan være svært, men jeg tror for mig, så er der en eller anden form for, der er noget grundlæggende, jeg klynger mig fast til. Altså sådan, også når livet er skrøbeligt, og jeg synes, det hele er lort. Eller så. Så har jeg et eller andet, du ved, sådan en, så kan jeg ikke lade være med lige at sige sådan, Gud, hvor er du henne her, eller jeg har lige brug for dig nu. Eller sådan. Har du følt dig svigtet? I start 20'erne, der var jeg i Sydamerika og boede der, og jeg fik også en mindre depression, fordi jeg var rimelig ensom egentlig. Ja. Og der tror jeg, at jeg havde sådan en følelse af, at når jeg bad, så kliskede bønnerne bare op i loftet og så ned på jorden igen. Ja. Så der synes jeg virkelig, at det var svært at sådan fornemme, at der var en Gud. Eller at troen fyldte lige der. Det var måske en prøvelse. Ja, det kan man sige. Ja, det tror jeg også. Ja, og omvendt så tror jeg også, at når jeg sådan ser tilbage på den tid, så er det også en tid, jeg ikke ville have været for uden. Altså, fordi den har helt sikkert været med til at forme mig. At tro er som at trække vejret, som at tale dansk. Det er fundamentalt for mig at tænke på det hver dag. Det er ikke umiddelbart noget, jeg sådan ikke er super genkendende til. Det er noget, jeg tænker på hver dag. Det er noget, jeg har... Fordi når han siger det som, at det er lige så naturligt som at... Altså det er som at trække vejret, som at tale dansk, det er noget, han har behov for hele tiden. Ja, jeg ser det jo ikke ligesom at trække vejret. Det er ikke noget, jeg har behov for altid, hele tiden, for at ligesom eksistere. Og det er jo lidt det, som han, synes jeg i hvert fald, når han bruger det at trække vejret, så er det jo et eksistensgrundlag for ham. Et eller andet sted. Ja. Men du synes ikke, det er unaturligt at tale om tro, eller sådan fornemmer jeg? Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg vil sige, min bedste kammerat, han er muslim, ikke? Og vi, selvom vi kan tale meget åbent om sådan noget. Altså, så jeg tror måske også, at det er fordi, at jeg har omgås folk med mange forskellige sådan trosretninger. At så er det jo sådan, ja, det ved jeg ikke, om det er mere naturligt af den grund. Jeg tror bare ikke, at jeg er så berøringsangst over for at sige noget forkert. Fra mit perspektiv i hvert fald. Det kan godt være, at jeg ved måske mere omkring, hvad der står i Bibelen, men jeg tænker jo sådan set, at vi alle sammen har et eller andet udgangspunkt for at tale om tro, fordi det er jo en dybt personlig ting. Det er meget individuelt, meget personligt. Det er jo super individuelt, det er super personligt, hvad folk hver især tror. Så jeg tænker jo ikke, at man diskvalificeret, bare fordi man ikke har læst en hel masse i virkeligheden. Nej, men det er enig.
Ja. Helt enig. Hvis man har gået sammen med de samme mennesker i mange år, og ligesom alle sammen har haft den samme idé om, hvad tro er, jamen så kommer der ikke noget fornyelse jo. Nej. Altså, og sådan er det jo inden for stort set alt, ikke? Altså, ja. Ja, helt sikkert. Så kommer der nogle friske øjne på. Ja. Et eller andet sted. Så jeg tror, der er mange, der ligesom føler, at det hele er meget overfladisk, ikke? Og man har brug for sådan at komme lidt ind. Ja. Men det har jeg ikke lavet nogen studie på, så det ved jeg ikke. Jeg snakker bare. Jeg synes, jeg har fået rigtig meget ud af samtalen. Jeg synes, det har været sjovt at være sammen med Martin. Han er jo nem at holde af og umiddelbar og meget nem at snakke med, så det var jo hyggeligt og sjovt. Jeg tror, jeg har fået noget stof at reflektere over. Altså nogle andre synsvinkler, nogle andre observationer, end hvad jeg måske selv bare lige sådan gør mig til hverdag. Der var meget at tale om, og forhåbentlig har I også fået mod på mere. Her følger en samtalemenu i 2 dele, så I selv kan komme i gang med samtalerne. God samtalelyst.